and Q&A. Today I have some... my son is screaming in the background, sorry about that. I dag har jeg 3 udtryk, 3 expressions. Well, they're not really expressions, they're kind of just like responses, if you like. Svar. And I'm going to give you some simple examples and we can practice using these drills. So, if you're here with me, let me know in the chat box. Otherwise, let's get going. Our first one is, and if you've ever taken classes with me, you will know these examples because they're ones that I really like to use in class because they're so common, so useful, and you can really drill the phrase home by doing this kind of practice. So, the first one is, det passer. Det passer ikke. Here it is. Det passer ikke. Do you know what det passer ikke means? Let me know in the chat box. Det passer ikke. And again, if you've been in my class, you will know this and you will know the song by Johnson, Det passer. And if you don't know it, you can YouTube to a rap song where you can practice your Danish with rap music, which is always fun. So, det passer ikke. Any ideas? Any takers? Let's see what fun things can I do here. I'm gonna put in a little question here. Har du hørt det passer før? Have you heard det passer før? Ja eller nej? Let me know in the comment section. Det passer ikke. So, det passer ikke is a bit like saying sandt, falsk, true or false. True or false, sandt eller falsk. In English you can kind of say things like, that's not right, or yeah, that seems right. And I like to give the example of once I went to the tax office in Denmark and they told me, hey Liam, we can see you haven't paid any tax this year. And my response was, det passer ikke. Jeg ved, at jeg har. Right? That's not right. I know I have. So, passer has 1,000 different uses, but in this context, that's what it means. So, I'm going to give you some examples and I want you to simply respond. Det passer, tror jeg. Eller, det passer ikke, tror jeg. You could also reword it and say it. I'm going to write in the chat box. Jeg tror, at det passer. Og jeg tror ikke, at det passer. Sådan der. Here we go. For example, jeg er 40 år gammel. Jeg er 40 år gammel. Tror du, at det passer? Be kind, be kind. Hvad siger I til det? Og der kommer lige en reklame på min skærm. To reklamer, faktisk. Okay. Nu kører vi. Jamen, det passer ikke. Det passer slet ikke. Det passer ikke. Jeg er 36 år gammel. Nemlig. Næste eksempel. Let's see if you know this one. Jørdag. Here we go in the chat box. Jørdag er en begivenhed, hvor man fejrer julemanden. What do you think about that? Passer det eller passer det ikke? If you're just joining, we're using this expression, det passer ikke. And it's like, that's right, or that's not right. And you can check out the chat, you can respond, jeg tror, at det passer, jeg tror ikke, at det passer. J-Day is an event where you celebrate Christmas. Sorry, Santa Claus, not Christmas.
Juledag er en begivenhed, hvor man fejrer julemanden. Tror du, at det passer? Er det rigtigt? Hvad siger du? Let me know in the chat box what you think. Passer det? Eller passer det ikke? If you're just joining, these are very simple sort of answers that I love to use in my class because it sort of drills this sentence, if you like, short response. And det passer is a very common thing to hear in Danish. Jamen, det passer ikke. Juledag er ikke en begivenhed, hvor man fejrer julemanden. Det passer ikke, Geshelme, nemlig. Det er faktisk en dag, hvor man fejrer øl. And as you know, Juledag has just gone, where everybody getting very drunk, I guess. Næste eksempel. December er årets hyggeligste måned. Hvad synes du? Passer det? Passer det ikke? This is not so much of a true false, but it's sort of your opinion, I guess, right? Hvad synes du? Passer det? Det passer. Det kunne godt passe. Det kunne godt sagtens. Det kunne sagtens passe. Jeg tror, de fleste vil sige det. Men Pedro, han siger, det passer ikke. Hvad mener du så? Hvilken måned er den hyggeligste? Which month is the coziest, do you think, Pedro? September, okay, sjovt. Er det måske fordi du har fødselsdag i september? Maybe it's because you have your birthday in September, I'm guessing. Right? I am biased for oktober. Jeg har fødselsdag i oktober måned. Sådan. Let's take the next expression, which is very simply, jeg er enig, uenig. Again, if you've been in my class, if you know me, you've heard this before. I agree, I disagree. Super simple, useful phrase to know. I agree, I disagree. Jeg er enig, jeg er uenig. Here are some statements from me. Dansk er nemt at forstå. Dansk er nemt at forstå. Er du enig eller uenig? Jeg er spændt på at få jeres svar. Uenig? Nej, ikke Geshelme. Du skal ikke være uenig. Du skal være enig. Også uenig, Pedro. Det skal vi lave om på. We need to change that. Let's take the next one. Vikingerne var seje. Vikingerne var seje. I'll wait a little bit before I translate anything. Because maybe if you understand, hvis du forstår, så behøver jeg ikke. Meget uenig. Interessant. Interessant. Sådan. Geshelme, du er enig. Sådan. Sej, det betyder cool. Så du var meget uenig, men du var ikke sikker på, hvad det mente, eller hvad det betød. Det er jo interessant. Jeg synes altid, jeg skal lave en podcast om det, fordi vi tror, at de var seje, store og stærke, og det er den historie, som danskerne godt kan lide at fortælle. Vi har serier og tv-serier og film og alt muligt om vikingerne nu. Men hvis man faktisk tænker sig godt om, det de gjorde, det var faktisk ikke så fedt. Og hvis man gjorde det nu, jamen, så ville man bare ende i fængsel. Så ender med at komme i fængsel, right? If you did what they did then, you'd just be thrown in prison. Well,
unless you're Putin. But anyway, let's move on. Let's take one more example. Nyhavn er et fedt sted at hænge ud. Er du enig eller uenig? Er du enig eller uenig? Nyhavn er et fedt sted at hænge ud. Det er jeg enig med. Sådan. Det er godt. Det er jeg enig med. Det er jeg enig i, vil jeg sige. Det er jeg enig i. Ja. Always when you are in an agreement, du er enig i den ting. But you could be enig med mig. Jeg er enig med dig. You could be. Jeg er enig med ham. Du foretrækker Nørrebro. Sådan. Du er lidt mere street. Det er også godt. Fedt. Let's take one more simple short response. Et kort svar som sådan. Og denne gang, you lost the audio. It's weird. Can everybody else still hear me? Did anybody else lose the audio, or you can hear me? Okay, nu virker det. Sådan. Andreas, sådan, alt i orden, det er godt. Okay, let's use this. Ja, det synes jeg, og nej, det synes jeg ikke. So now you're giving your opinion, right? Yeah, I think so, or no, I don't think so. For eksempel. Det bliver sjovt. Synes du, at danskerne lyder som om de taler med kartofler i munden? Hvad siger du til det? Synes du, at danskerne lyder som om de taler med kartofler i munden? Det synes du, Gashemme? Fair nok. Det synes du også, Pedro? Det må være sådan. Jeg ved ikke, hvad jeg synes faktisk. Jeg tror, det synes jeg faktisk ikke, men det kan godt lyde lidt underligt nogle gange, det danske sprog. Kun fordi slurordene, ja, de sluger ordene. Sluger is like to swallow. Det er rigtigt, at de spise. Eller købmand, eller grocery, hvad snakker du om? Eller købmændene, at de taler som om de har kartofler i munden. Det kan godt være. Det kan faktisk være rigtigt. Let's take another example. Synes du, at danskerne er kolde? Det er en klassiker, ikke også? Igen, jeg har snakket om det under mine lektioner med flere mennesker. The Danes are cold. Synes du? Deres personligheder, ikke også? Ikke bare deres hoved, fordi det bliver så koldt udenfor, men hvordan det er som mennesker. Aldrig. Det er godt. Det er jeg glad for at høre. Hvad siger I andre? Nogle gange. Okay. Nogle gange. Ja. Yeah. Men kan vi ikke alle være sådan nogle gange? Det afhænger af. Ja, det afhænger af mange ting. Vi kan ikke generalisere på den her måde. Det kan vi ikke. Det er bare noget, i hvert fald noget, jeg har hørt mange gange. Ja, jeg er enig med dig, Andreas. De fleste danskere er meget seje. Ja, de er søde, seje og søde mennesker. Sådan, lad os tage et sidste eksempel. Synes du ikke, at 2023 har været et spændende år? Synes du ikke, at 2023 har været et spændende år? Synes du?
Det synes du, Kishelme, sådan. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, der er sket virkelig mange ting på mange områder. Ikke kun i mit liv, men også ude i verden. Jeg har lært, jeg taler nu som om det er forbi, det er ikke forbi endnu. Du ved det ikke. Når man elsker krig, Ja, spændende, det betyder ikke nødvendigvis noget positivt. Spændende, interessant, sjovt, underligt. Der er mange adjektiver, man kan bruge. Ja, men jeg tror, jeg mener spændende på en god måde. Men ja, når vi tænker mere generelt, hvad der er sket i verden, så er spændende måske ikke det bedste ord. Ikke også? Ja, det er måske bare det. Men det var det. Det synes jeg ikke. There was one thing I want to mention here. I asked you, synes du ikke? So, Kishelme, you said, det synes jeg, det er fint. Men du kan også have tilføjet over, jo, det synes jeg. Because I'm asking you that negative question with ikke. Synes du ikke? Jo, det synes jeg. Right? That's kind of like a general thing. Nice. So I think it's time to open up Q&A. Anybody have any questions they want to ask? Anything going on with you in Danish that you're like, what the hell, hvad fanden er det? Ja, det forstår jeg ikke. Har du nogle spørgsmål? Eller bare noget, du gerne vil sige i chatboxen, så skriv gerne. Ellers så har jeg et par noter fra dagens lektion indtil nu. Jeg har givet 2 lektioner i dag, og der kom en masse ting frem. Jeg sidder altid med et stykke papir, og jeg skriver noter, når der kommer noget, som jeg synes er interessant. Og så bruger jeg det til at lave videoer. Så de videoer, som du måske ser på min kanal, tit er det noget, som er dukket op under en lektion, som jeg tænkte, ja, det var interessant. Måske skulle jeg lave en video om det. Hvordan bruger man morgen? Morgen, det er et meget interessant ord. Hvis jeg skulle oversætte det, så tænker jeg altid på wonder. Is that how you spell it in English? With an A or an O? I forget. No, I think. I wonder. Like when you're thinking, you're pondering. Morgen han kommer. I wonder if he's coming. It's kind of a funny word, right? Because it's not a verb. So to wonder in English would be a verb. But in Danish it's not. But that's basically what it means. When you use it, you are considering if something's going to happen. Usually, that's it. There's probably some other uses, but in general, that's it. Morgen han kommer i morgen, for example. Morgen han kommer. It's a very simple example. Yeah. Giver det meaning, Andreas? I ask myself, yeah, you're kind of asking yourself, I guess. Morgen han kommer. Yeah, it's almost like a rhetorical question. You're not really asking anybody directly, so just putting it out there. Yeah, that's my understanding at least. Yeah. I wonder what it says if I search in the dictionary here. Morgen han kommer. Adverbium. Bruges for at udtrykke usikkerhed eller tvivl i forbindelse med et spørgsmål. Used to express uncertainty or doubt in connection with a question. Another way of saying that would be gavel, which is one that I usually use. I don't know why, but I usually use that as opposed to morgen. Maybe it's just context. They are different though. Gavel, you might ask a more direct question. Right? I could go into a restaurant and be like, hey, I'm wondering if you have vegan food. Gavel om I har vegansk mad. Right? You wouldn't say, morgen de har vegansk, morgen du har vegansk mad. There'll be another context where you're sort of just wondering if a place might have it. So, sådan. Det var et godt spørgsmål. Tak for det. Tusind tak. Ja, jeg tror det var det. It also says in the dictionary, bruges retorisk, rhetorical, as I mentioned.
Hvad motiverer dig til at undervise i dansk? Nå, det var et godt spørgsmål, Andrea. Tusind tak for det. Jeg synes, det er det med, at man kan opleve, eller man kan være med på en anden persons rejse på en måde. Jeg har set det mange gange, hvor en person starter på et usikkert sted, og så får de mere og mere selvsikkerhed, og så begynder de at bruge dansk, og så bliver det fantastisk til det. Så det er måske bare det, bare at hjælpe folk afsted. Jeg tror, det er det. Men mere og mere for nylig, så har det også været at bygge det her fællesskab omkring dansk. Du ved, at møde andre mennesker og møde spændende personer. Og det ikke altid handler om dans. Vi snakker om alle mulige ting, og jeg lærer personer at kende, og det er jo smukt. Vi er jo sociale væsener, kan vi sige sådan, social creatures, right? So it's great getting to know people, to meet new people all the time. Det er selvfølgelig mega sjovt. Jeg synes, det var det. Nogle andre spørgsmål, eller giver jeg et sidste? Jeg giver et eksempel fra dagens lektion. Hvad kunne det være? There's one thing, der er en ting, som altid dukker op, og det er en udtalelsesting, a pronunciation thing, difference between saying lang og lange, I could write here, lange and længe. Be careful with the a and the a. Lange, længe, lange, længe. Another one would be tanke versus tænke. Often hear tanke being pronounced as tænke. I can understand it, but the a is a very hard a sound, tanke, and tænke is the more sort of soft sound. In my mind, it was like that. Tror du, at dansk skifter til engelsk, når de siger, at du ikke taler godt? Jeg tror, de gør det. Ja, danskerne, de gør det. Men igen, det er svært at generalisere, fordi der er nogle mennesker, som har en forståelse for sprog, og de skruer ned for hastigheden og taler langsommere, for at du kan forstå, og måske hjælper det også dig med at lære. Så det kommer meget an på, hvem du taler med. Men generelt, ja, danskerne, de kan godt lide at tale engelsk også. Jeg siger jo altid, du har måske hørt mig sige det før, det er bare, at du skal holde dig til dansk. Du skal være på dansk, altså. Der er ingen grund til, at du skifter, bare fordi den anden person skifter. Ikke også? De må gerne tale engelsk til dig, hvis de har lyst. Men du kan også bare tale dansk til dem, de forstår jo dansk. Og så hvis du er meget, hvad over, fræk måske, cheeky, du kan også sige til dem, jeg vil gerne øve dansk, jeg vil gerne øve mig på dansk, så du må gerne tale dansk til mig. Man kan købe de der t-shirt, du ved, hvor der står, tale dansk til mig. Jeg kender en, som har den t-shirt, tror jeg. Sådan, tanke og tænke, lange og længe. I'll give you a last example, which is when you talk very general about when you do something. For example, in the morning, in the afternoons, on Tuesdays, and all that sort of stuff. You use this construction of and then you say, for example, the Tuesdays, literally, tirsdagen. Tirsdagen, right? On Tuesdays, I do this. Fredagen, I do this. On Mondagen, I do this. There's a few exceptions where it's not for example, the weekend will be i weekenden. Om weekend kunne man godt sige også. Om weekenden. Ja, jeg tror man godt kunne, når du igen taler meget generelt. The one that I hear a lot is people struggle with is when they want to say what happened in the past. So, for example, i morgen means tomorrow, right? Not like in the morning, like in the mornings I do this. Whereas
Om morgenen is again general. I do this in the mornings. Om morgenen træner jeg, for example. But then if you want to say the past, how would you say that? Like this morning. Anybody know? Let me know in the chat box if you know how to say this morning. This morning I was doing this. Hvad siger I? This morning. How do you say that? No takers. That's okay. I would use the S version and say i morges. I morges. Denne morgen. It's kind of logical, right? Denne morgen kind of seems like fine. Denne morgen. But denne morgen. Yeah, I would only use it if I was still in the morning period. If I was talking about the past, I would use i morges. And the reason that's useful to know is because now anytime you want to talk about, for example, a day in the past, like last Tuesday, you also do the same. You add an S to the day. I tirsdags. I tirsdags tog jeg til koncert. I lørdags snakkede jeg med Martin. Det ved jeg ikke. Ikke også? Ja, det var det. Virkelig god information, synes jeg. Meget, meget nyttigt. Sådan der. Fedt. Jamen, så tror jeg, at vi kan runde den af og sige farvel for nu. Men tak fordi I var med. Tak for alle de fede spørgsmål, og fordi I skriver i chatten. Jeg kommer til at gøre det i næste uge. Samme tid, samme tidspunkt. Klokken 3 dansk tid næste onsdag. Kom og vær med, og tag nogle spørgsmål med også. Bring your questions next week, same place, same time, 3 p.m. Danish time. Tak for i dag. Vi ses.